Vær venlig, hvis det er muligt. Det er altid muligt. Sådan siger Dalai Lama i hvert fald. Og hvorfor skulle jeg nu rende rundt og være venlig? Ja, det skal jeg, fordi at jeg skal gøre noget godt. Jeg skal gøre noget godt, også uden at kigge på, om det lige kommer tilbage igen. Det behøver ikke at være grunden til at gøre noget godt. Nogle gange gør vi noget godt for at gøre noget godt. Vær venlig. Hvis jeg taler venligt til dig, ja, så minimerer jeg også risikoen for, at du er ukomfortabel ved det, jeg siger, eller at du måske ligefrem føler dig truet. Hvis jeg taler uvenligt til dig, ja, så er der en risiko for, at du føler dig truet, og når du føler dig truet, ja, så ryger vi tilbage i noget gammel hjerne, i noget med noget forsvar og noget angreb, og det er ikke befordrende for ret mange samtaler. Så også derfor giver det mening at være venlig og at tale venligt. Det er det, vi får langt den bedste og den mest nuancerede samtale ud af. Vær venlig, når det er muligt. Det er altid muligt.